Vi er kun dig og mig, mig og dig, til at gå i takt, og hvis du glemmer mig, glemmer jeg, hvad mor har sagt. Shabba-dubba-dubba-dub. Shabba-dubba-dubba-dub. Woo-dubba-dubba-dubba-dub. What? Spil nu guitar, og lad os komme i gang med det festlige nye Sex Pistol potpourri. Men Preben, er du ikke bange for, at vi kaster en atombombe på dig? Atombombe. Det hedder atombombe. Nå ja, vi kan jo ikke alle sammen være så imturelle som dig, vel Preben? nu driller I igen, frække Anders og dum smarte Thomas. Men Preben, er du ikke bange for, at vi kaster et atombombe i hovedet på dig? Det hedder én atombombe. Det hedder én atombombe. Ja, ligesom du er et fjols, ikke Preben? men det hedder da et, eller det hedder én butterfly. Ah, nu driller I vist igen. Lad os nu bare spille det Sex Pistol potpourri. Ja, men jeg skal først, eller Preben, jeg skal først lige stemme mit guitar. Det hedder én guitar. Det hedder én guitar. Ja, og det hedder et halsterklæde. Sådan lidt, man kan bille rigtig stramt om halsen på Preben og lukke munden på det sludder, så tøj. Nå, men hvis I ikke vil spille, så kan jeg da selv gå i gang med at spille det Sex Pistol potpourri. Eller sidste chance. Okay. I am the Antichrist. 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 I am the Antichrist.